Og vi ser her startbilledet på OneNote 2013. Vi vil begynde med at åbne en ny notesbog. Så vi vælger at gå op i filer. Og der vil vi sige ny. Og vi vil have vores notesbog på vores computer. Og vi vil gå over og give vores notesbog til et navn. Den kalder vi for opskrifter. Og for at se, hvor vi placerer vores notesbog, går vi ned og vælger opret i en anden mappe. Her kan vi se, at vi ryger ind under dokumenter og OneNote notesbøger. Så ved vi, hvor den er placeret. Så vi er på C-harddisken, og der har vi dokumenter og OneNotes notebøger, og den hedder opskrifter 1. Vi siger oprette og kan leve med det. Så er vi klar til at gå op på den første sektion. Og på den første sektion, den vil vi omdøbe. Så vi højreklikker, og så kommer navnet frem. Ny sektion 1, som er klar til, at vi kan overskrive. Der vil vi skrive varme retter og trykke Enter. Så har vi den første sektion. Og kunne vi have lyst til at se overblikket, så går vi ud til venstre. Der kan vi se, at når vi klikker, så kan vi se de andre notesbøger. Det kan være rart nok for at følge med, så vi vælger at låse den fast ved at gå over på tegnestiften, som vi kender. Så vi klikker på udvide navigationslinjen. Så kan vi se bogen opskrifter til venstre, den grønne notesbog. OneNote er klar, og vi kan se, at vi har varme retter. Vi kan se varme retter over til højre. Der har vi vores sider. Der står ny side. Og der på den første side, der vil vi have den første lille ret. Og det skal være en admiralsfisk. Og når vi taster admiralsfisken ind, kan vi se, at den kommer til at stå over til højre som en side. Så vi ved nu, at vi har det dobbelt. Så vi taler om en sektion, der hedder varme retter. Vi taler om en side, der hedder admiralsfisk. Og ved opskrifter prøver vi lige at se på udvid, så kan man se, at sektionen kommer 2 steder. Så vi har varme retter over til venstre, og så med et fanark. Vi har siderne over til højre, admiralsfisk, og navnet fik den, da vi tastede ind i feltet. Vi ser også, at vi får en dato og et klokkeslæt. Vi vil prøve at lave den første lille tekst, og vi kan klikke med musen, hvor vi har lyst. Vi klikker bare et tilfældigt sted, og der vil jeg prøve at skrive opskrift fra Strandby. Og vi kan se, at der kommer et lille felt, og når vi klikker i overkanten, kan man se, at feltet får et flyttekryds, som vi kender. Og det gør, at vi kan flytte vores felt, hvor vi passer os. Vi sætter det på et passende sted. Og jeg klikker ind i feltet efter Strandby og tager lige et par linjeskift. Der vil jeg have en opskrift.